Jeg sidder med den anmeldelse nummer 1. Anmeldelse til politiet 4. maj 2021. Denne udlejer, som jeg er lejer hos, har helt bevidst og med overlæg prøvet på at inddrage flere penge, end han har udgifter for. Bilag 1. Regnskab fra udlejer. Min måler for lys, vand og varme har siden februar været lig med 0 på Store Gade 19-1 i Tarm, da jeg har opholdt mig i min lejlighed i Esbjerg, som jeg bor i, og derfor ikke bruger lejligheden i Tarm hos overstående udlejer. Bolig Store Gade 19 68-80 Tarm har 3 lejemål, 2 erhvervslejemål og 1 privat lejemål. Jeg har været forundret over, at jeg gennem de sidste 2 år ikke har kunnet få et regnskabsbilag 1 over de overstående lys, vand og varme. Jeg har rykket for det gentagne gange, og jeg har siden august 2020 hver måned rykket igen mail til udlejers advokat, uden at jeg har kunne få et regnskab før 16. april 2021, parentes 26. april. Gennem mine observationer af lejligheden har jeg konstateret, at forbruget ifølge de målere udlejer bruger i regnskabet fortsætter med at vokse, også efter at jeg har lukket alt ned og har et nulforbrug i lejligheden. Det er en mistanke, jeg har haft siden jeg rykkede for regnskabet en gang i år 2019. Udlejer har lavet eller stået for installationerne i lejligheden. Vi var første lejere af lejlighed 19-1. Efter udlejers regnskab, bilag 1, der er ikke regnet penge fra de 2 andre lejemål ind, som jeg bevidst bliver forsøgt bedraget for af firmaet/udlejer. Efter regnskabet side 2, periode hvor vi har boet 2 voksne plus 3 børn, halvdelen af tiden. Vores forbrug er på ca. 10.000 kWh, når en normal familie som vores bruger ca. 3-4.000 kWh. Mit forbrug er ca. 2 kWh per dag eller under 1.000 om året, bilag 3. Jeg har snakket med naboen, parentes frisøren Assat, der har fortalt, og jeg har set, at han har en gammel måler fra ca. 1960, som han betaler strøm ud fra. At udlejer selv kommer og aflæser og får kontantbetaling i alt ca. 1.500 kroner per måned for forbrug. Jeg betaler 2.350 kroner til forbrug per måned, og udlejer mener, jeg har betalt 1.000 for lidt i alle 3 år i snit. Det er, hvad hans regnskab viser, som er underskrevet og sendt fra en advokat. Herudover har jeg konstateret, at jeg har taget alt strøm i naboens lejemål, da der sidder ligesom et ekstra sikringsskab i mit med 3x45 ampere per sikringer, og når jeg tager dem, så mister han al strømmen og varmen i hans lejemål, bilag 5. Hvor lang tid dette har stået på, eller om også den anden nabo er kørt over mit strømmåler, kan jeg ikke konstatere. Men efter at jeg har fået regnskabet fra udlejer, har jeg fået adgang til hans elregnskab, login, i parentes, hvor det fremgår, at han har ca. 20 lejemål hos elselskabet Go Energy, og jeg kan heraf se, at han overfører kvartalsvis beløb til en nem konto. Alt overskud bliver fjernet fra kontoen og ført over på en nem konto. Det drejer sig om små beløb på 600 kroner til 1800 kroner, der bliver fjernet, og der er mange bilag. Bilag 6. Herudover har han lavet et regnskab til lejligheden, der viser, at jeg mangler at betale 41.000 i alt dit års regnskab. Jeg har prøvet at lave et reelt regnskab over mit forbrug, og heri kommer jeg frem til, at jeg skal have et beløb på ca. 18.000 kroner tilbage igen på de 3 år. Denne anklager mod udlejer Allan Bertelsen er for bedrageri, tyveri
og den unødige brug af magt og chikane, jeg har oplevet fra udlejers side siden august og igennem hele lejeforløbet på 3 år. Men jeg tænker, at der ligger mere bag denne sag. Jeg kun er en lille top af isbjerget, da jeg har fået flere henvendelser fra personer, der har oplevet mærkelige ting med udlejere. Jeg ikke kender, er kommet hen til mig og fortalt mig ting og sager, som jeg næsten ikke kan tro. Mine egne oplevelser med udlejere, som er gået langt, ikke bare kriminalitet, som foregår, har gennem unødig magt og chikane de sidste 8 måneder forsøgt at smide mig ud af min lejlighed på flere måder. Det skete igennem ca. 150 mails og breve frem og tilbage mellem mig og udlejers advokat. Vi lagde 7 eksempler på mails. De snakker om advokatsprog på et utroligt lavt niveau. Jeg tænker, det er normal kutyme for udlejere, når han er i problemer, at man bare skal være aggressiv i sin adfærd, og herved får man ret, og måske en erfaring. Bilag. Regnskab for udlejere, 23 sider. Bilag 2. Lejekontrakten, 2 sider. Firma og udlejers navn. Bilag 3. Mit forbrug i dag. Bilag 4. Excel-forbrug. 5. 3x35 ampere sikringer og sluk lys hos naboen. Bilag 6. Go Energy. Bilag 7. Eksempel på mails. 8. Opsigelse og økonomiske pres.